1, 2, 3. Julecrememaskinen. Godmorgen. Det er 1. december. Det var en kaffe. Jeg går til bageren efter kleiner. Okay. Så skal jeg ud og købe kleiner. Ja. Ja nok. Altså, drenge, vi kan ikke komme ud. Jeg tror sgu, vi er fanget. Hvad? Men hvordan skal det så nogensinde blive jul? Kapsler og blomster. Præcis. Men uanset hvad, så er vi nødt til at finde en måde at komme ud herfra på. Jeg er sikker på, at hun også klarer mig. Hvordan skulle det så nogensinde blive jul i crememaskinen igen? Hvis de ikke kommer ud før den 24. bliver det så aldrig jul? Og hvad med smøger, juletræer og brunkartofler? Det ser sort ud for de 3 tøser i crememaskinen. Skal vi vide, hvad der sker til Simmy i morgen?